Jeg hedder Niklas Cæsar, jeg er 20 år gammel, jeg bor i Valby, og så er jeg i gang med at uddanne mig som frisør. Min personlighed, jeg vil selv sige, den er ret unik, fordi at den er meget speciel. Den er ikke, der er ikke nogen, der har en personlighed, ligesom jeg har. Jeg får tit at vide, at jeg er meget chill, og jeg har en virkelig fed tøjstil. Og så synes jeg også bare selv, at jeg er en fed person i mig selv. Der er mange, der siger, at du har godt nok meget selvtillid. Det skal man også have for at være anderledes. Ellers så bliver det eddermame svært. Der er også mange, der kommer hen til mig, og så kigger de på mig, og så spørger de, om jeg er Tobias Rahim. Så er de sådan, altså, du ved, du er en stor mand. Og så er sådan, jamen, jeg er høj, men så stor er jeg heller ikke. Jeg kan bidrage med rigtig meget, tror jeg. Jeg kan bidrage med rigtig godt humør og en god spiller måske, og positiv energi.